Hej alle sammen. Jeg skal ud sammen med nogen. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal lave, men jeg har bare lyst til lige at lægge og sminke. For ikke se helt ud. Jeg har været syg ret lang tid. Der var jeg taget mange videoer. Ja. Men jeg siger ikke alle mine make-up ting i dag, fordi at det kommer til at tage rigtig lang tid, og jeg har sådan set lidt travlt. Det kommer om snart. Jeg kan filme min telefon, for jeg kan lægge den over på computeren, for over i et album, for over i Movie Maker, og for over til computeren, og så for over til YouTube. Det er ret indviklet at filme computeren, og så lade være med at lave det der hurtigt noget, men så filme computeren, og så se direkte over. Det gør jeg. Men det første, jeg skal bare sige undervejs for det. Først jeg bruger det er sådan en sheer cover creme. Kan jeg sige, at jeg vil ikke være varmt. Måske lidt for meget, jeg har taget en skaldbrød på halsen. Det er sådan her. Og det skal så bare smøres ud i hele hovedet. Det er lidt for meget. Hvis man er lidt for meget på, så tager man bare en vådserviet og dupper. Så lidt om, så det er for meget. Så. Ja. Når jeg gerne vil fjerne min pudder, så bliver jeg meget med på halsen. Jeg kan ikke rigtig få det væk. Jeg kan bruge pudder dernede. Så bruger jeg så min bronzer powder. Den har jeg set før. Ja. Jeg kan ikke rigtig koncentrere mig, hvis jeg skal tale under selve videoen, så jeg taler ikke så meget. Så bruger jeg min mørke Miss Cup. Den har jeg ikke set før, den er lidt ny. Jeg kan godt se, at jeg heller ikke brugt den så meget. Den tager jeg så alle de steder, hvor jeg synes tager ikke mere end det der, fordi jeg ikke ved, at jeg vil bruge den. Så prøver jeg at sætte en lille til lige og skubbe det ud, så det ikke er grimt. Og så kan jeg så se, at jeg mangler lidt under øjnene. For jer, der er meget lys, ikke? Men når jeg kigger mig i spejlet, så er det meget mørkt. Sådan der. Så skal jeg bruge min sheer cover igen. Det er også noget. Godt sådan et sted. Det er 450 for den her. 250 for den her. Og så fik jeg også. Jeg fik så 2 af dem her med. For 650. En kostede 450. Og så tog jeg så på 150. 200 mere. Det var lidt vigtigt, jeg forstod det helt, men jeg plejer bare at tage den lyse, fordi at så godt over i spejlet. Det er jo ret grimt, ikke? Jeg ved ikke rigtig få det ordentligt ud. Og det har intet at gøre med øjenskygge eller noget. Tværtimod. Det har bare noget at gøre med så øjnene. Nu kan jeg det ret grimt, ikke?
Til nok gøre så øjnene de, ja. Fordi nogle gange så putter jeg alt for meget på. Ej, det er ikke lige. Putter jeg alt for meget på, altså får øjnene ikke i stykker, men de har det ikke godt af det. Så nu skal jeg på sådan her først, så. Og så skal jeg så bare lige have det tørret. Nu har jeg sådan lidt mat øje, ikke? Men det er meningen. Det er det ikke, men det får man af det. Man bliver sådan lidt, lige når man er sådan lidt træt af min dialog og sådan noget. Sådan, så fik jeg mine øjne og min hud, og så mangler jeg bare lidt på kinderne. Så det er så frem til jer. Jeg kan lige hurtigt min oplader ud til computeren. Sådan der. Sådan der. Nu skal det jeg har på øjnene. Så bare lidt tørre lidt. Så kan jeg lige hurtigt rulle lidt op, mens jeg har rodet ret meget. Så det er ikke brugt, så er det væk. Det er jo sådan mit toilet, ikke? Og man kommer også snart hjem, så man skulle ikke have det ikke. Men imens kan jeg fortælle jer lidt om hvad der nu har jeg jo ikke kunnet følge med i mit liv. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Jeg ved ikke, der er sket noget, men lidt er der nok. Så blev den. Ja, gå i gang igen. Og nu sætter lige mit her til herovre, og ser det hjælper mere. Måske langt ventetid. Jeg går i gang nu igen. Helt kun op. Til øvelseønske. Okay, sådan der. Der er brun, sådan lysebrun og mørkebrun, det glemmer jeg. Den er enormt flot. Så. Det var spejlet. Jeg synes, det er meget fint. Jeg kan ikke så godt se den, men jeg synes, det er meget fint. Jeg skal se lige ordne mine øjne. Lidt. Sådan. Så begynder jeg også lidt pænere.
en læbestift. Sådan. Ja. Så kan jeg være her. Så er det småt ved at vejens ende. Og lige sætte mit her. Det vil jeg overhovedet ikke. Det er varmt. Virkelig er det her. Jo, måske skal jeg sidde der mange timer. Nu er det lidt lukkerne. Timerne. Jeg kan ikke hvad ved det. Jeg kan prøve det. Jeg skal prøve det også. Det kan man se nu. Sådan. Så har jeg fået sat hår, og nu er jeg færdig dusset også. Så vil jeg dufte lidt. Så skal man lytte nå. Hej, det var en lidt lang video, men husk at like, subscribe, comment.